Så får vi lige lidt mere med på egen side. Husk at lege med alle mine film. Og skal lade mig skrælle. Jeg hader, når de snakker om kanin. På panden, med både smør og rødvin. Og men husk at lege alle mine film på YouTube. Og så skal vi jo snart til sinde den tur til. Nej, for tid til det. Tortilla og pomme er en klassisk fransk dessert, som især hendes majestæt dronningen holder meget af. Traditionelt benyttes en hjemmelavet strudeldej, som lægges på en kæmpemæssig bordplade og strækkes til papirstykket lag. I dag har brødrene Price valgt en nemmere og hurtigere løsning. Og så her er vores æbler, som vi jo har karamelliseret, og de har fået ammoniak. Så, kom så. Nu skal det jo løb på. Og det er jo her, hvor tortillakunstneren